økologisk, dansk produceret krop og massageolie. Og jeg har den på selv i ansigtet i dag. Og nogle gange bruger jeg den også som badeolie. Basisen i denne her olie er mariatissel, som vokser over alt herop i Norden. Mariatisslen og den rene antioxidant E-vitaminet er fantastisk til at øge elasticiteten, være hurtigt indtrængende og hæmme alle former for irritationer i huden. Så er også kommet lidt olie fra både søde og bitre mandler i. Men det er bare basisen. Basisen er selvfølgelig fantastisk nok, men i denne her, der har jeg vil lave en olie, der vil være antistressende. Og derfor så har jeg selvfølgelig valgt agurkeudtræk og ikke mindst sweet pea. Ærteblomst. Det er svært at huske dem alle sammen. Ærteblomst og agurkeudtræk. Den dufter helt eventyrligt. Og forsøg har faktisk vist, at bare det at stå og spise agurk, eller hakke agurk, eller dufte til ærteblomster, giver nogle fantastiske endorfiner i vores hjerne og sikrer os, at stress kan hæmmes. Det er altså ikke altid, jeg er stresset, når jeg bruger den som en badeolie, eller kommer den i ansigtet eller på kroppen. Nogle gange så er det også bare, fordi jeg virkelig er glad for duften i den. Økologisk, dansk produceret, krop og massageolie.